Der er godt gang i den. Det er der med gang i 2 dage. Det er derfor, den er sådan der. Hvis der er meget mere aktivitet i gallo som det her, så bør man måske sætte den lidt køligere. Den er stor, som sagt, som jeg så flere gange ude i vores gang. Og køligt skab, et brygger, så er sådan noget rigtig godt at stille det. Men det må ikke være for koldt, fordi så stopper gæringen helt, og det er sådan lidt, det er ikke så godt. Jeg valgte jo at passe cellerne, og det gjorde jeg, fordi at når man tager sådan noget frugtsaft og varmer det op til 80 grader, så slår man alle bakterier og svampespore og vildgæren ihjel. Der er ret meget vildgær ude på de der druer der, og den ønskede jeg ikke at bruge. Og derfor så havde jeg så en vingær, som jeg tror vil være bedre for den her vin, end vildgær vil være. Ikke? Jeg tror, der er rigtig mange, der tror, at en vildgær som udgangspunkt er bedre, og det er en bedre måde at gøre det på. Sådan noget. Man kan sige, at det er en mere traditionel måde at gøre det på, men i rigtig mange tilfælde, der kan det være et plus at gå ind og kontrollere gæringen. Og jeg gør lidt forskelligt, ikke? Altså nogle gange har jeg også lavet vildgæringer osv., og nogle gange har jeg lavet vildgæringer på nogle helt andre ting, altså hvor jeg tilføjer nogle andre ting og sådan noget. Men lige det præcis i det her tilfælde her, hvorfor jeg tror, det er en god idé. Det er fordi, at når det kommer til at lave vin af havens druer her i Danmark, så er der også sådan en idé om, at det kan ikke lade sig gøre, det bliver ikke godt, det bliver noget surt noget, jordbundsforholdene, alt sådan ting. Der er mange mennesker, som har mange gode grunde til, hvorfor man ikke kan lave vin af havens druer. Og der prøver jeg ligesom at identificere, hvad kan gå galt, og så prøve at undgå de ting. Og jeg tror, en ting, der helt klart kan gå galt, det er vildgæringen. Altså hvis man har nogle druer, man laver til most, så man bare lader det stå og gære. Det tror jeg er den ene ting, man skal tage ud af ligesom ligningen. Ikke? Få noget gær, som er beregnet til det. Noget, der kan nedbryde noget syre. Noget, som efterlader restsødme af alle sådan ting der. Som den vildgær ikke gør. Det er den ene ting. Og den anden ting er, jeg tror, at der er rigtig mange, der har lavet vin. Og specielt tilbage i tiden, fordi at man hører sådan noget. Ja, min morfar har lavet noget vin i brygger og så. Og det var altid sådan noget helt vildt surt noget. Og der tænker jeg, hvad kan ske der? Og en ting er, at man måske ikke har haft sådan en her. Måske har man haft det, måske har man ikke. Men det, som den her gærlås gør, det er jo, at den sørger for, at CO2'en kan komme ud, så spanden, altså så låget ikke springer af. Ikke? Og så sørger den så også for, at der ikke noget kan komme ind. Fordi i den proces, som er fermenteringen hernede i, og lige præcis den her type af fermentering, som laver alkohol, der har du noget gær og noget sukker, der så går sammen, og det ud af den reaktion. Når gæren ligesom spiser den her sukker, så kommer der alkohol, det er det, der kommer ned i spanden. Der kommer CO2, det er det, der bobler op her. Og så kommer der, og så kommer der smag. Ikke? Altså den der smag af, at noget er fermenteret, det sker jo også, det er også en del reaktion. Hvis man tilsætter luft til den reaktion, altså hvor man har gær og luft og sukker, så får man de samme ting, plus lidt ekstra vand og eddikesyre. Og det vil så sige, at hvis man fermenterer det her på samme måde, men uden at der er lukket helt til, måske jeg bare stod i min spand med et klæde henover, så kan der komme luft til, og så kommer der eddikesyre. Den reaktion, den kender vi fra kombucha, hvor at grund til kombucha er så surt i sin sådan helt rene form, det er fordi der er eddikesyre. Eddikesyre er ikke farligt, det er bare eddikesyre, altså helt almindeligt. Og det er også derfor, at man kan, altså når rødvin står længe på bordet, så kan det udvikle sig til noget eddike. Og det er faktisk noget eddike, man kan bruge i madlavning, hvis det står længe. Man kan også, når man har brygget cider, kan man også tage den cider. Og så kan man efterfølgende lave den om til en cider-eddike. Men det er i hvert fald nummer 2 ting, at hvis man ikke har haft de rigtige forhold, så vil der udvikle sig en eddikesyre. Det er nok det, som rigtig mange har beskrevet som en sur vin. Den sidste ting, det er, at gæren bliver ved med at arbejde. Den arbejder jo indtil der ikke er mere sukker. Og det vil så sige, at når den ligesom er gået helt i bund, så er sukkeren også helt i bund. Og det vil så sige, at der er jo ikke andet restsødme, specielt når det kommer til vildgæring, men også når folk har tilsat noget. Så har det efterladt den her vin uden nogen form for restsødme. Og det betyder, at den så bare virker meget, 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 meget tør. Altså som en meget, meget tør hvidvin. Og det er en hel del af det. Og man kan sige, det kombineret med, at der måske også er udviklet noget eddikesyre, det er det nærmest udrikkeligt. Der har været helt sikkert alkohol i, og det har været hyggeligt, men det har været udrikkeligt. Og alle de ting sker jo også, når man laver, når man fermenterer æblecider. Altså bare æblemos, man laver om til æblecider osv. Det er fuldstændig det samme. Ikke? Hvis der ikke er noget i,
hvis der ikke er noget sødme i den her, som ikke kan laves op til alkohol, som der for eksempel er ved ølproduktion, så vil den bare blive ved. Og det er sådan lidt med det der frugtsukker. Det bliver bare kørt helt i bund. Så det tror jeg er den tredje faktor, ikke? Altså at man har, så man kan sige vildgæring, og så det med, at man ikke har haft de rigtige forhold at gøre det, så der måske kommer noget eddikesyre, og så den tredje, og det er, at det simpelthen bare er fermenteret helt i bund, så det bare blevet tørt. Så de tre faktorer, det er det, som jeg ligesom forsøger at undgå. Den ene er undgået ved, at jeg har pasteuriseret, den anden er undgået ved at bruge en rigtig gæringsvand, og den tredje, den vil jeg undgå ved, at jeg vil enten lade den gære helt ud, så vil jeg slå gæren ihjel i den her spand, eller slå den ned ihjel, det lyder måske lidt voldsomt, og så vil jeg tilføje noget restsødme, og så flaske dem, så jeg har en sødere vin. Eller også så gør jeg det, at jeg undervejs smager på den, og når den så ligesom er kommet ned i en sødme, hvor jeg tænker, nu er den faktisk ret behagelig at drikke, så kan jeg tilføje noget. Så tilføjer jeg enten noget svovl eller noget andet. Det gør vi bare senere. Og så kan man bremse gæringen, og så har man en masse restsødme i spanden. Det sidste, man kan gøre, det er, at man kan lade den gære helt ud, og så kan man tilføje, hvis man ikke har lyst til at tilføje svovl osv., så kan man tilføje kunstige sødestoffer. Fordi kunstige sødestoffer kan ikke laves om til alkohol. Det kan ikke forgæres. Det er ikke forgærbart, som man også kalder det. Og det kunne være aspartam eller nogle af de andre, sorbitol eller sådan nogle ting, dem vi kender fra sukker for slik blandt andet. Det kan man tilføje. Lige præcis de produkter der, dem i deres rene form, synes jeg ikke, de smager godt. De efterlader lidt en rest, en bismag. Så dem ønsker jeg ikke at tilsætte. Men den der med at stoppe gæringen, det er lige noget for mig. Så det er det, vi vil gøre. Og så i den her, så fordi vi gerne vil lave en vin, så bliver det jo ikke en, der er karboneret. Og det gør så, at det bliver endnu nemmere, fordi man simpelthen slår gæren ned, så den ikke laver mere alkohol, eller CO2, og så er det som det. Så får vi den på noget flaske, og så lærer vi den. Det tror jeg er rigtig godt. Så de tre ting der, det tror jeg er vores vej til en rigtig god cider. Men den her, den står sådan set bare og hygger sig. Og normalt vil jeg sige, at det tager cirka en uge til to uger at gæste den her ud, alt afhængig af, hvor meget væske der er, og hvad for en gær man bruger, og temperaturen osv. Hvis den kommer til at gære for meget ud, altså hvis det ligesom løber fra til det punkt, hvor jeg tænker, nu er den sød nok til at drikke, så tilføjer jeg bare noget mere sødme, så er det ikke noget problem. Man skal bare lige opmærksom på, at hvis man tilføjer sødme, altså noget sukker, eller rent sukker for eksempel, inden at gæren er slået ned, så begynder den jo at gære igen, og så laver den sådan bare mere alkohol, indtil der ikke er mere sukker igen, og så vil den være ligesom tør. Ikke? Så gæringen skal være stoppet, inden at man går videre i næste proces. Ikke? Det bliver rigtig godt. Og så det er også fordi, at jeg tror, at nogle af dem, der skal drikke det her, fordi at jeg har tænkt mig at dele min flaske med dem, der har kommet med ingredienserne. Og jeg har en del om, at de er vant til at drikke nogle lidt sødere ting. Ikke? Altså de er måske vant til at drikke nogle lidt sødere cider, og at drikke nogle sødere vine og sådan nogle ting. Og så tror jeg også, det er ret vigtigt, når man laver noget til nogen, at man kommer med noget, hvor de tænker, wow, det her det er lige så lækkert, som vi kan lide det. Så det er det. Så vi lader den bare arbejde. Der er ikke noget, man kan gøre her. Man kan ikke løfte på låget, fordi så kommer der jo, så kommer der jo ekstra luft ned i det, ikke? Den skal bare stå og hygge sig, og gerne bare have mørke og fred og ro. Ja. Nu har jeg nogle børn, og de kan godt lide at trykke lidt på låget, så den bare får endnu mere. Hvis børnene skal kunne gøre det, så det er ikke noget problem. De skal bare ikke trykke så meget, så der kommer tilbage, men det er meget sjovt. Så vi fortsætter i morgen, når den måske har gæret lidt mere, så smager vi på den og ser, hvordan den er kommet. Ja. Tak for at du så med. Vi ses.